Ved du godt, at man kan lære meget om mennesker ved at studere deres ansigter? Så dine øjne, for eksempel, flakker lidt og roligt i vinden. Altid parat til at stikke af eller gemme sig. Eller bide fra sig. Cecilia er et af vores allerkæreste børn. Hun er rolig, pligtopfyldende, sund og rask, renlig. Aftalen er jo sådan, at Cecilia bliver her, indtil hun føder. Så de kan få barnet, så snart det kommer til verden. Og så kommer vi og henter hende igen, når de kontakter os. Hun har ikke selv lyst til at beholde barnet. Det er bedst for alle. Jeg ved, hvordan det er. Jeg har selv været på børnehjem. Man får, hvad man får. Man er, hvad man er. Det er sådan, du har det. Det er sådan, det er. Hun er kun for at give dig et barn. Der er ingen grund til at forvirre hende. Hun bør ikke have lov at have et barn. Kan jeg godt få lov til at blive her? Jeg kan ikke forstå, at der ikke er nogen, der vil have dig.